Jamen, som familie, der er vi, som nok de fleste familier er i Danmark, 2 voksne, 2 børn. Og derfor så er det også vigtigt for os, når vi går ud og laver nogle investeringer, som det vi har gjort i den her varmepumpeløsning, at det er noget, der fungerer og noget, der er nemt. Vores løsning består af en udedel, som jo står og samler en masse luft ind og omdanner til varme i vores indedel, som er en alt i en, der producerer både til brugsvand og så selvfølgelig også til varme til huset. Den her del af varmepumpeløsningen er jo vores indedel. Det er jo i sig selv bare et skab, og et skab, som fylder meget mindre end den løsning, vi havde før, hvor vi jo havde store varmvandsbeholder og et stort oliefyr herude. Det her, det er vores uddel, som jo optager luften og omdanner til varmt vand. Vi har været sådan lidt spændt på, hvordan lydniveauet, altså støjniveauet, har været i forhold til den her del, og det har været overraskende godt, i og med at vi faktisk ikke lægger mærke til, at den er her. Vi har valgt den her varmepumpeløsning, fordi det først og fremmest er nemt. Altså det er ikke noget, der går og fylder i vores dagligdag, det er der, og vi ved, at der er nogen, der holder øje med det, og vi bliver serviceret på den del. Så har vi valgt den, fordi det jo også opfylder vores ønsker om en grøn tilgang til tingene. Og så har vi jo selvfølgelig også, sidst men ikke mindst, valgt den, fordi vi jo måske kan spare lidt kroner og øre i sidste ende. Huset er så nemt at gå til i forhold til at sætte den her løsning ind, så det har været meget plug and play med lige at fjerne det gamle oliefyr, og så sætte den nye uddeler og inddeler op.